Tak til Martin Aarup, direktør for Tænketanken CEPOS. Og en af de kendetegn, som Folkebevægelsen for Frihed har, som jeg også synes, der er god grund til at glæde sig over, at det overhovedet findes, det er, at den hylder diversiteten, vi skal være her alle sammen. Yeah. Med vores enigheder og uenigheder. Hvad er et samfund, hvis ikke vi kan være her alle sammen? Enig. Vi skal videre i talerækken. Vi har desværre, for jer er der måtte se eller have lært listen udenad, så er Michael Røgkær fra Ungdom for Frihed syg. Så hende må vi sende en tanke. Hun kigger med. Og så vil jeg nu præsentere Susanne Wick, som er privatpraktiserende psykolog. Og ja, resten vil jeg overlade til dig selv at sige. Susanne Wick. Som er gået ned med stress på grund af det ugennemskuelige og uhumanistiske samfund, vi eventuelt har lavet for dem. Og det er faktisk meget skræmmende at se den ene efter den anden komme ind ad døren og bryde under for det her system. Så jeg håber, at det vil bryde sammen på et tidspunkt, så vi begynder at kigge lidt mere på den humane side af det at være menneske. Frem for at være en brik i et system, som opretholder systemet for systemets skyld. Så det var bare lige en lille sidebemærkning i forhold til at samle op på det, der var sagt lige før. Jeg tænker, at menneskeheden er på et stadie lige nu, hvis vi sådan fuldstændig går op i det fuldstændig overordnede perspektiv og kigger ned på menneskeheden. Sådan lidt mere i et evolutionsmæssigt perspektiv. Så det vi ser nu, det er, at en del mennesker stadigvæk er på et stadie, hvor en del stadigvæk lever ud fra det, vi kalder det dyriske princip. Det vil sige, at man er præget af angst for ikke at overleve, og dermed så underlægger man sig gerne andres, de dyriske stærkes vilje. Og det er altså dem, der kommer med den største magtdemonstration, fordi det hører med til det at være dyr. Det er, at man går efter det laveste princip i forhold til at overleve. Og igennem tiden er den her magt blevet sat i system i form af politiske systemer og samfundsstrukturer, som har til hensigt at lade eliten beholde magten og undertrykke de godtroende masser. Og det er der rigtig mange mennesker, der er begyndt at opdage, at det måske sådan her, det hænger sammen. Og det er jo bare rigtig godt, fordi det gør, at vi kan gå fra det dyriske princip over til det menneskelige princip. Hvor vi ikke mere ser hinanden som konkurrenter. Altså, jeg har to katte, og den ene kat, den er meget, meget dominerende. Og den har så boet hos mig et stykke tid, og så fik jeg en meget sød, venlig, dejlig kat. Den anden er også dejlig på sin måde, men jeg har virkelig fået demonstreret det her dyriske princip, fordi den sorte, altså den sorte sjov nok, der er den dominerende, ikke? Den kan finde på at ligge op i vinduet og blokere adgangen for den anden kat, fordi den ikke skal komme ind og tage mad. Og det er sådan lidt det, vi ser i vores samfund nu også, at nogen er så bange for, at nogen skal få mere end nogen andre. Og det er faktisk, fordi vi opfører os ligesom kat, eller som dyr. Og det princip, det må vi simpelthen væk fra. Og jeg kommer lidt senere ind på det, vi hedder altruisme, fordi det er nemlig også en fælde. Fordi det er ikke sådan, at vi skal opføre os for andre, men det kommer jeg nærmere ind på. Noget af det, som jeg ser, det er, at vi har ekstremt meget bitterhed, vrede og offerrolle i den her verden her. Og så længe vi alle sammen lever efter en offerrolle, så er vi lettere at manipulere med. I mange generationer så har mennesker sat sig som offer for omstændigheder og fundet sig i at blive behandlet som slaver. Slaver af overmagten, slaver af tiden, slaver af omstændighederne, slaver af konventioner, slaver af andres meninger og nu også slaver af eksperter,
som skal fortælle os andre, hvad vi skal synes og mene. Og jeg ser det desværre en del i min klinik også, fordi der kommer faktisk en del mennesker og spørger, du er jo eksperten, hvordan synes du, jeg skal leve mit liv? Og så må jeg jo ligesom på en måde bruge tiden til at fortælle dem, nej, det er ikke mig, der er ekspert i deres liv, det er de faktisk selv. Men de tror ikke på det, fordi de simpelthen har lært ikke at være ekspert i sit eget liv. Og det er lidt skræmmende at se. Og vi ser jo også det her i, nu kan jeg rigtig godt lide ordsprog, fordi de siger rigtig meget om vores samfund i det hele taget. Og hvordan vi sådan kigger på vores kultur. Vi ser det jo i janteloven for eksempel, hvor undertrykkelsen ligger indbygget i sproget. Og vi hører også ordsprog som skrædder blive ved din læst. Og på det jævne. Og højt at flyve, dybt at falde. Og hvad med, hvad de andre tænker. Og hele det her, det hører med til det dyriske princip, hvor vi stadigvæk ikke står i vores egen kraft, men prøver at passe ind, fordi vi er bange for ikke at overleve. Og det selvfølgelig kan jo godt være en reel trussel, men det er bare sjovt, at vi i et samfund, hvor vi faktisk har alle muligheder for at overleve, stadigvæk er så bange for det, fordi vi ligger under for det her dyriske princip. Og alt det her, det gør os ufri og tager os væk fra vores egen kraft. Vi har lært, at vi skal tage mere hensyn til andre frem for os selv. At vi skal rette ind for ikke at falde udenfor. At vi bliver udelukket af flokken, hvis vi ikke falder i med de gængse normer. Og derfor kan den agenda, vi ser nu, udspille sig for øjnene af os. Og det er derfor, den kan lade sig gøre, fordi den spiller på vores altruisme. Og der slog jeg altruisme op på Wikipedia, og så står der her, altruisme er både som efterlevet livsprincip og som etisk grundholdning det modsatte af egoisme. Som livsprincip eller væremåde er altruisme karakteriseret ved at gå op i andres ve og vel, uafhængigt af om det fremmer ens interesser. Den etiske grundholdning eller teori består i at reflektere over og forsvare altruistiske handlinger, f.eks. ud fra en religiøs tanke eller om næstekærlighed ud fra filosofiske principper. Og så fortsætter det i Wikipedia, at nogen forstår altruisme som en fordækt egoisme, i det den glæde, som det altruistiske individ får ved at fremme andres interesser, ifølge teorien om fordækt egoisme er uundværlig for altruisten. Og uden den glæde vil egoismen vise sit sande ansigt. Og derfor vil jeg påstå, at mange af dem, der synes, at de viser samfundssind ved at gå rundt med maske, de godt sådan set mest, fordi de gerne vil have den anerkendelse, der ligger for deres omverden, og ikke så meget, fordi de gerne vil passe på de andre. Jeg har en svoger, som jeg var til fest med her forleden. Jeg kom igennem, selvom de begyndte at snakke om, at de skulle alt sammen teste, så sagde jeg, det skal jeg så ikke. Kan jeg komme alligevel? Ja, okay. Men min svoger, det er, han sidder og siger, jamen jeg ved jo godt, at de her masker, det er ligesom et fodboldnet, og så kaster man en ært ind igennem, så det virker jo overhovedet ikke. Så spørger jeg, det forstår jeg ikke. Altså på den ene side siger du, at det ikke virker. På den anden side så går du med det stadigvæk. Hvorfor gør du det? Jamen det er for at vise, at jeg passer på de andre. Så siger jeg, det forstår jeg slet ikke. Fordi hvis du skal vise, at du passer på de andre, og du ved, at det ikke virker, så passer du alligevel ikke på de andre. Nå nej, men altså, jeg ser det ud til, at jeg gør. Ja. Men sådan er logikken. Mange steder, desværre. Nå. Problemet i sig selv er faktisk ikke, at man gerne vil sætte sig selv til side i visse situationer for andres velbefindende. Problemet opstår, når det forventes, at man gør det på grund af en politisk agenda, og hvis man ikke er enig i dette, så bliver man udskammet. Så kan man sige, at altruismen ikke er mere end ren altruisme. Fordi vi kan jo alle sammen godt sætte os selv til side, hvis vi kan se, at der er nogle andre, der har brug for hjælp i visse situationer. Men det der med, at vi skal gøre det sådan rent struktureret og inden en politisk agenda, det er jo simpelthen misbrug af vores altruistiske, hvad kan man sige, vi har det jo indbygget i os. Det er simpelthen at misbruge vores altruisme i så grov en forstand. Og det vil sige, at altruismen kommer ikke fra fri vilje og dit overskud til at hjælpe andre, men derimod angst for at blive udstødt af flokken.
Og så er vi tilbage ved det dyriske princip, hvor vi gør det, fordi vi er bange for at blive udstødt af flokken. Og fordi vi er bange for ikke at overleve. Ordet samfundssind er et udtryk for en altruistisk tankegang, hvor du forventes at lægge din egen behov, din egen krop og dit eget velbefindende til side, for at redde de svageste i samfundet, også selvom det kan skade dig selv. Hvilket er en syg tanke, som desværre blev solgt til rigtig mange mennesker. Politikerne har misbrugt vores ønske om at passe på hinanden og hjælpe andre til at få politikernes egen syge agenda igennem. Nå, så kan man så spørge, hvorfor går vi egentlig med til det her? Når jeg sidder med klienter, er det ofte de samme temaer, der dukker op. Voksensvigt, der gør, at mennesker vokser op med en tro om, at de ikke er noget værd. Og derfor lader sig behandle dårligt af andre mennesker. At de bliver nødt til at tilpasse sig for at være elsket. En indlært hjælpeløshed, hvor man ikke tror, at det nytter noget at sige fra. Og en indoktrinering, der siger, at andre er vigtigere end dig. Og det er virkelig, nu sidder jeg selvfølgelig også med dem, der har nogle problemer, kan man sige. Men det er virkelig meget udbredt. Altså det er næsten det samme, alle siger. Og vi lærer børn, at de skal tilpasse sig voksne, og at voksne altid har ret. Selvfølgelig skal børn lære at være i samspil med andre, både i forhold til at tage plads og give plads. Det er en vigtig mellemmenneskelig øvelse. Men vi har i mange år lært dem, at de skal vige pladsen for de voksnes behov. Og på den måde har vi også lært dem at vige pladsen for andre mennesker og for autoriteterne. Og derfor er de voksne børn nu lette at manipulere med og få til at indordne sig under et regime. De er faktisk blevet promptet og oplært til det fra barnsben af. Vi må vende blikket ind og kigge på, hvordan vi er opdraget. Hvor meget plads fik vi? Hvor meget frihed havde vi som børn? Er vi vant til friheden? Eller er vi vant til at rette ind og gøre, hvad der bliver sagt fra mors og fars og autoriteternes side? Hvorfor er det især de unge, vi ser, der retter ind? Det er virkelig meget, meget, meget trist at se, hvordan en stor del af ungdommen bare køber det her paradigme og retter ind efter det. Selvfølgelig fordi de er maks pressede på deres uddannelsesinstitutioner, og fordi de bliver promptet i folkeskolen til at underlægge sig og få en pind op i næsen flere gange om ugen, og forældrene faktisk støtter op om det. Det er et af de største svigt, både fra skolens side og fra forældrenes side, vi har set i vor tid, tænker jeg, ud over 2. verdenskrig. Nej, det er ligesom ikke i vores tid. Desværre har vores børn vokser op i et daginstitutions- og skolesystem, som lærte dem at stå på række, sidde i rundkreds, spise fra 11 til 12, sove til middag fra 12 til 13 og lege på en bestemt måde fra 13 til 15. Og det gør jo selvfølgelig, at vores unge mennesker er promptet til at passe ind i, at der er nogen, der skal fortælle dem, hvad de skal. Jeg er virkelig så glad for, at jeg er fra en generation, der kan få lov til at være fred. Det kan vores unge mennesker ikke mere. De er simpelthen under overvågningen 24-7, og det er måske også derfor, at de faktisk på en eller anden måde accepterer den her overvågning, som jo også kommer ind, så stille og roligt bliver kørt ind over os, som jeg også kommer tilbage til. De unge er jo også i en alder, hvor det er vigtigt at passe ind og ikke føle sig uden for flokken, og dette misbruger regeringen i uhyggelig grad. Det er på uddannelsesinstitutionerne, den værste hjernevask foregår. Og jeg har endnu ikke helt kunne knække kuren i forhold til, hvorfor de mennesker, der burde være dem, der skulle stå op for vores børn og unge, er dem, der skader dem mest. Men, som jeg tidligere har været inde på, hvis jeg har fulgt min tale og skrivet, så har det jo nok noget at gøre med den her autoritetstro, som voksne er blevet opdraget til, og som gør, at de gør, hvad staten siger, fordi at de tror, at det er det rigtige, og så kan de også frelægge sig ansvaret. Og så på den måde, jeg synes, det er ok at ofre et barne- og ungdomsliv for at passe på de gamle. Så kommer vi tilbage til det der med, at man ligesom er blevet promptet til også at acceptere overvågning. Der er jo allerede i fuld gang, at blive sat overvågning op i alle vores byer, i det offentlige rum.
Og så er det, vi kan spørge os selv, er det sådan et overvågningssamfund, vi gerne vil have? Er de mennesker, der skal overvåges, overhovedet blevet spurgt, om de ønsker det? Er du blevet spurgt? Er jeg blevet spurgt? Jeg kan ikke huske, at jeg er blevet spurgt. Hvor mange mennesker ønsker at blive filmet, når de går rundt i det offentlige rum? Er det et resultat af, at børn og unge gennem de sidste år stille og roligt er blevet promptet til at acceptere overvågning og styring udefra? Hvem er det, der sidder bag ved de kameraer, som skal overvåge os, som om vi var fisk i et akvarium? Hvis vi vender kameraet rundt og kigger tilbage på, hvem er det, der kigger på os? Hvad ser vi så? Vi ser de store tech-giganter, som efterhånden har overtaget alle politikere i Danmark, og går udenom det politiske system og lovgivningen via lobbyisme og penge. En lille elite, som ønsker at kontrollere vores gørne og lade. Ansigtsgenkendelse er på vej ind i det offentlige rum. Det første sted, der bliver implementeret, er i fitnesscentre, hvor de store kæder allerede har sagt ja til at indføre overvågning i form af kameraer, der både kan aflæse dit ansigt, din etnicitet og dit humør. Hvad skal de bruge det til? Indførelse af coronapas ligger tæt på det her, og tech-giganterne ønsker, at de to ting kobles sammen. Så du både kan blive overvåget og udelukket af samfundet, hvis du ikke retter ind efter, hvad staten og tech-giganterne ønsker. Vi vil være en del af sådan et samfund. Læner vi os bare hjælpeløse tilbage og siger, jamen så må det være sådan, eller når man taler om mennesker om dette, så siger de fleste, jamen jeg har jo ikke noget at skjule alligevel, det kan de da bare gøre. Det generer mig ikke, jeg gør jo ikke noget ulovligt. Nej. Som om det var helt i orden, at en lille del af jordens befolkning mener, det er deres ret at overvåge alle os andre. Og at folk de accepterer det. Men igen, fordi de blev promptet, de blev vendet til, at der er nogle øjne på dem hele tiden. De kan ikke engang gå ned bag på legepladsen, uden der skal være en lille pædagog, der holder øje med, hvad de laver dernede. Så vores yngre mennesker, eller dem, der er noget yngre end mig, eller, de har vendet sig til det her. De har simpelthen accepteret præmissen. Og det synes jeg er meget problematisk. Vi ved, at kriser og frygt kan gøre befolkninger handlingslammede, og så de finder sig i hvad som helst for en smule tryghed. Og det er det, vi ser nu. En klog mand sagde engang, hvis du vil ofre din frihed for din tryghed, så fortjener du faktisk ingen af delene. En anden sagde, at hvis du sover i demokratiet, så vågner du op i diktaturet. Og det er derfor, alle os, der sidder her, vi ved godt, at det er vigtigt at speak up. Vi ved godt, det er vigtigt at hæve vores stemme og at sige noget, fordi at, vi bliver nødt til at blive ved med at sige det. Yeah. Det er lige præcis det, at nu vi skal være vågne og sige fra som befolkning, hvis vi ikke vil få et samfund som det i Kina, hvor befolkningen får point efter, hvad en lille elite mener, de skal gøre eller ikke gøre. Tendensen ses efterhånden tydeligt, også her i landet. Og er det sådan, vi vil have det? Det er altid vores valg, om vi underlægger os den uhensigtsmæssige samfundsagenda og kristere af verdens elite, eller om vi søger at bryde ud og tage magten tilbage til os selv. Men det kræver, at man først og fremmest bliver opmærksom på undertrykkelsesmekanismerne, at man finder modet til at tage sig selv tilbage og sige fra, at man stopper med at please undertrykkerne, at man lægger offerrollen og den indlærte hjælpeløs fra sig og tager styringen over eget liv. At man ikke køber den altruistiske forholdemåde, når den direkte skader for en selv og andre. At vi holder op med at give andre mennesker skylden for vores ulykke og opdager, at vi selv har designet denne ulykke ved ikke at stå i sig selv og ud fra dette lære selv at vælge fra til. Altså tage magten tilbage til os selv. Så længe vi ikke siger stop, så fortsætter showet. Så meld dig ud så meget som muligt, og lad være med at købe den præmis, at en lille elite har råderet over dit liv efter for godt befindende. Tak for i dag. Tak til Susanne Wik. Tankevækkende og skræmmende på samme tid.